Jeg hedder Sofie Frederiksen. Jeg hedder Amalie Frederiksen. Og jeg hedder Dorthea Frederiksen. Og vi er søstre! I næste sæson skal jeg undervise fast på en folkeskole, og ellers flytte til Aarhus for at starte med at studere. Inden næste sæson skal jeg til Afrika og lave noget frivilligt arbejde. Og inden min næste sæson, der skal jeg slutte min HF. Jeg kommer gerne igen næste år for at være sammen med mine dejlige kollegaer. Jeg kommer igen næste år for at bringe et smil på folks læber. Og som du til at sige, så kommer jeg også igen næste år for kollegernes skyld, og så ellers for mors varme gryder derhjemme.